Hej, velkommen til Kryptokanalen. Vi har lidt på hurtige opdateringer. her. Vi har en normal, traditionel aktion, der modtager krypto. Bitcoin som møntfod i Kalifornien. Og kryptofond, der har all time high på registreringer. Og så kigger vi lige på markedet. Hvis I kan lide indholdet, thumbs up, tryk på abonnement. aktionshuset Philips, et af de større aktionshuse i USA, er villig til at modtage Bitcoin og Ethereum som betalingsmiddel. Det handler specifikt om det her maleri, vurderet til 70 millioner dollars. Det er jo det er bare mainstream adoption. Kaliforniens lovgivere de vil nu have Bitcoin som legal møntfod i Kalifornien. De arbejder på at omskrive deres regler, så at øh, man kan bruge bitcoin, det kommer til at løse nogle skatteproblemer osv. De er klar over, at det her, det er i modstrid til forfatningen, og det i virkeligheden er kongressen, der skal beslutte den her slags ting. Men øh, det handler meget om, at virksomheder skal have lov til at have frie hænder. Jeg tror, de prøver at, hvad kan man sige, ryste træet, få politikerne i kongressen, i øh, senatet, til at komme ud af busken og lave nogle klare regler på området. Det, det er meget sjovt. Det er ikke den første stat, der har, der har kommet ud og sagt det her. Så det er bare et, også et billede af hvor vi er rent politisk. Der er politikere der støtter op om det her, og der er selvfølgelig politikere som er imod. Kryptofonde har registreret de største ugentlige inflow siden december. Det er Bitcoin der syv uger i træk har haft positiv inflow. Ethereum har haft det største registrerede inflow i sidste uge. Det er Digital Asset, der har registreret 127 millioner inflow i ugen, der stoppede her 6. marts. Altså, det er... Ja, man tager det for, hvad det er, men det er positivt nyt, at der er inflow i fondene. Det her, det er typisk folk, der normalt investerer. De har, trods de geopolitiske usikkerheder, så investerer de i krypto. Det vælger jeg at tage som bullish news. Der er her en uh, investor, Credible kalder han sig, på Twitter. Han, uh, han foreslår her, at uh, Bitcoin er på vej opad. Den er ved at lave en triangle, som den gjorde i 2010, og skal opad. Jeg vil sige, at man skal altid passe på med den her slags uh, signaler. Jeg er jo ikke uenig, jeg har jo præcis samme uh, synspunkt. Jeg er bare ikke sikker på, om vi skal ned en gang først. Han skriver også her, at den skal spille ud sådan her, at vi kommer op over den her... Det var... Hvornår var det? Det var for... 6. marts. Så der er, vi er sådan set allerede herhen. Det er lidt spændende at se, om han får ret. Jeg, er, ja, jeg har sådan nogenlunde samme holdning. Åh, oh, han har tegnet den her. Det her det er sådan set også... Uh... Vi kigger lige på markedet. Bitcoin, 38.951 dollar. Ethereum, 2.587 dollar. Vi har et krypto Fear and Greed Index her. Tilbage 2. marts, der var vi på 52 der var nærmest ikke frygt i markedet, der var i hvert fald neutral. Nu har vi ekstrem 4 den 8. marts. Der er rigtig meget frygt, og der er selvfølgelig nogle geopolitiske situationer, der har gjort, at det ser sådan ud, som det ser ud. Hvis vi lige kigger på den daglige først her, så har vi jo øh, ja, så har vi været op og teste den her support resistance, som det jo så er blevet til på 45.500. Den er vi op og teste 1, 2, 3, Fire, fire, fem gange. Blev sendt ned igen. Nu er vi på vej derop igen. Min forhåbning er der, at vi skal ræse lige igennem den. Det er jeg absolut ikke sikker på, at det er det, vi kommer til at se. Vi må ligesom, øh, vi må ligesom vente og se. Der er nogle trader derude, der fortæller forskellige ting. Du, øh, man kan jo hurtigt tegne sig sådan en linje her. Nu plejer jeg at tegne på The Wick. Nu tegner jeg på The Body. Det er en anden måde at gøre det på. Så kan man, så kan man tegne sådan her. Man kan sige sådan her, den her den snæver ind. På et eller andet tidspunkt, så brækker den her ud. Enten så brækker den nedad, eller også så brækker den opad. Hvis den brækker opad, det er det, jeg ligesom tror mest på. Brækker den nedad, jamen altså, så kommer den op igen bagefter. Det er der slet ikke et sekund i tvivl om, og det er jeg heller ikke bekymret for, at det ikke skulle ske. Det, det er jo derfor, jeg er i krypto. Det er jeg zoomer ud, jeg kigger lidt på den længere bane. Nu tager vi bare en måned her. Jeg har sat RSI på nede i bunden her. Det er relativ styrkeindeks, som ligesom viser, om bitcoin er oversolgt eller overkøbt. Det er efter, ja, hvad ved jeg. Klassisk så er det sådan, at når den her på månedsbasis kommer op og nærmer sig de her 90, eller, så er det et godt tidspunkt at sælge på så vil der være ekstrem greed i markedet. Folk aber ind og køber, fordi de hører nu, at har folk tjent så og så meget. Og så, ja, så falder den igen. Og så bliver det jo et rigtig godt tidspunkt at købe på. På vej nedad her. Den allerbedste strategi, eller den allersikreste strategi, det er at købe hele tiden, og ikke, så behøver man ikke kigge på det. Ellers så kan man, der er mange, der trader efter den her relativ styrke, bruger den blandt andet til at lave nogle handelsstrategier, man kan jo sige til sig selv, at lige så snart den kommer eksempelvis under 70, så køber jeg. Når den kommer over 70, så sælger jeg. Det er en meget simpel strategi, at man kan opdele den her på andre måder, så man ligesom siger, at når den er under 50, så, så køber jeg for 30% af min kapital, jeg har stående. Når den er over, eller når den rammer 65, så køber jeg kun for, hvad det jeg? Det er ligesom, den kan man, det er en traditionel god måde at handle på, hvis man vil handle i markedet. Jeg handler ikke på den måde. Jeg sælger ikke, når den bliver oversolgt her eller når den, og jeg køber, jeg køber hele tiden i stedet for. Det er den sikre strategi. Stor respekt for dem der trader og tjener penge på det. Jeg vil bare øh, advare imod at gøre det med hele sin kapital, fordi man kan godt blive rystet ud af markedet og man risikerer at gå glip. Det er ikke altid de her ting, de passer. Man skal altid zoome lidt ind og zoome lidt ud. Hvis man bruger de her handelssignaler, øh, så vil jeg anbefale, hvis man for eksempel handler på daglig basis eller på ugenlig basis, så bør man kigge på, hvis man handler på unlig basis, bør man kigge på den daglige, på den ugenlige og på to uger eller en måneds øh, candle, ligesom så man, så man får det større billede også det er jo nemt nok at se her, at man det er ikke altid at de spiller ind her nu er vi på den ugenlige her, så skulle man jo have solgt her, det kunne man også godt hvis man så kører igen næste uge. Den er sådan set god nok. Der er rigtig mange gange at det her at man kan handle efter asi, det bare ikke altid den holder. Det skal man det skal man huske. Men havde man nu købt her, så havde man ramt bunden. Købt hernede, købt hernede, ramt bunden, det var lige i coronaen. Det siger lidt sig selv. Det er sådan en situation vi også er i nu. Vi er en geopolitiske situation, som øh, man kunne sige, godt kunne minde om øh, kan jeg ikke det her? som godt kunne minde om den her krise vi havde med coronaen, hvor vi har en øh, vi har meget frygt i vi har den her Rusland invasion af Ukraine, den har jo skabt høje oliepriser og høje gaspriser, høje materialepriser det vil blive endnu mere forhøjet, end de var i forvejen, hvor materialerne jo dyre. Og det skaber frygt i markedet, og det gør der ikke rigtig mange, der har lyst til at købe. Det er, når der er blood in the streets, som øh, jeg har hørt Junior sige nogle gange, det er der, det er godt at købe. Det er altid godt at købe, når alle andre løber væk. Og lige nu er der ekstrem fyr i markedet. Det er et godt tidspunkt at købe, og det er ikke finansiel rådgivning. Det er bare, øh, nu det er svært. Men øh, når man gør noget, der er svært, så er det ofte, at man bliver belønnet for det. Jeg har i hvert fald den tro på, at vi skal have all time high, enten i slutningen af året, eller allerede lige om lidt. Det er, det er jeg lidt i tvivl om. Jeg tror i hvert fald, at vi skal op over The Bullrun Support Band her i marts. Ved jeg det? Nej, det ved jeg absolut ikke. Der er ingen, der ved noget som helst i det her marked, og hvis der er nogen, der siger, at de ved det, så er de ikke rigtig troværdige. Man kan pege på nogle signaler, og det er jo altid sådan her i trading, der er hvad kan man sige, en sandsynlighedsberegning. Det er det, det handler om. Det handler om, hvad er sandsynligheden for, at vi går op? Jeg er også farvet af min optimisme og af min øh, bullish tro på kryptomarkedet, så jeg er måske mere bullish end mange, fordi jeg tror ufattelig meget på den her øh, teknologi. Jeg er overbevist om, at det er ligesom i internettet, da internettet kom, og nogen sad og sagde, at det er en dille, det går væk igen. Det her er ikke en dille, og det går ikke væk igen det er det er første gang i verdenshistorien, det er muligt at få fat i et, i en pengesystem, betalingssystem, som ikke er styret af regeringer. Regeringer har igennem tiden historisk set altid fået deres pengesystemer til at gå bankerot. I Lige nu er verden bundet op på den amerikanske dollar. Det er valutareserven af verden. Det kom efter 2. verdenskrig og det var super. De havde bundet op på præcis den mængde guld, de havde liggende i Nationalbanken. Det afkoblede Nixon i 1971. Så blev dollaren afkoblet den mængde guld, de havde liggende, og så kunne de i princippet bare trykke derud af. Og man, via de sidste to år har vi set, at halvdelen af alle dollars, er blevet, der nogensinde har eksisteret, er blevet trygt inden for de sidste to år. Og det er, det er ikke halvdelen af... Dollaren er jo ikke halveret i værdi, fordi der er også rigtig mange jeg kan man sige, digitale dollar, eller dollar, som aldrig er blevet trygt, men som findes i excel ark og sheets inde på børser og i banker osv. Men halvdelen af alle fysiske dollar, der er i omløb derude, de er trygt inden for de sidste to år. Jeg er ekstrem bullish på krypto. Det kan godt være, at vi går nogle hårde måneder i møde, på grund af den geopolitiske situation, og muligvis fordi, at politikere de rører på sig og vil gerne stikke krypto. De har store aktier i, at øh, vi ikke alle sammen kommer på kryptor før de får lavet deres egne. Så ja, hvis man er inde nu, og man ikke løber skrigende væk, fordi det falder. Det kan sagtens stadigvæk falde 20%, 30%, hvad ved jeg. Det, øh, det er absolut en mulighed. Jeg vil bare sige, at det er jo ikke finansielt rådgivende, men hold fast i mønterne. Lad være med at selv med et tab. Bare lad det stå. Der er selvfølgelig ingen skam i at sælge, hvis man skal bruge pengene her nu. Jeg vil anbefale, hvis man smider penge i krypto, så have en langsigtet horisont. 3-4 år. Det kan da være mega sjovt at have en lille stak ved siden af at trade med. Tag et procent eller to, hvis man synes, man skal trade. Og så handle med dem. Se, om man kan få dem til at vokse. Og hvis man kan finde ud af det, jamen så er det jo snart lige så meget værd som resten af ens portefølje. Så behøver man ikke røre den faste portefølje, hvis man kan finde ud af at trade. Den nemmeste måde at få en lille formue på, det er ved at starte med en stor. Eller investere en lille formue i krypto og lade den stå. Det det er ikke finansiel rådgivning. Tak for nu. Owen out.